Læselysten hos børn og unge er igennem flere år faldet. Derfor er der flere projekter, der undersøger, hvordan man kan genantænde læselysten. Danmarks Radio og Syddansk Universitet er gået sammen om projektet Alle ord tæller. Projektet har til formål at fremme læselysten og læseglæden hos børn fra 9 til 14 år ved at udvikle formater og materialer til DR-platforme som Ramasjang, Minisjang og DR Ultra. Et af disse projekter er tegneserier er læsning. I denne kampagne har Syddansk Universitet formuleret 5 gode grunde til at bruge tegneserier som læsning. Den første er, at tegneserier kan genantænde læselysten. Nummer 2 er, at tegneserier træner vigtige læsefærdigheder. 3 er, at tegneserier giver plads til ro og fordybelse. Nummer 4 er, at tegneserier skaber empati og indlevelsesevne. Og nummer 5, at tegneserier skaber inkluderende fællesskaber. Men er der overhovedet et behov for at pille ved læseundervisningen, som den er nu? Kan de eksisterende læsenormer i folkeskolen gentænkes, eller er traditionel læsning for væsentligt til at skære ned på? Data fra Epinion viser, at mere end halvdelen af de adspurgte børn i alderen 9-14 år helst vil læse bøger med billeder i. Dataen fra Epinion viser også, at 40% af de 9-14-årige har oplevet, at en voksen har sagt, at de skal læse noget andet end tegneserier. Jakob Stegelmann, vært hos DR-programmet Troldspejlet, har understreget tegneseriers potentiale som brobygger til læsning. Stegelmann udtaler blandt andet, hvordan tegneserier og film har en særlig evne til at fange børns opmærksomhed og til at vække deres nysgerrighed. Det er en fantastisk måde at udvide fortællinger på og styrke læselysten, fordi børnene allerede har figurerne og historien og er investeret i det. Tegneserier har altså en særlig evne til at tale til børn, uanset alder, lyst og læsefærdigheder. Det billede, som både DR, SDU og Jakob Stegelmann de tegner, det er blevet understøttet af observationer, som vi selv har gjort os i vores praktik fra en folkeskole på Amager. Her er det meget tydeligt, at eleverne reagerer ekstremt positivt på undervisning, der indeholder andre modaliteter end blot den skrevne tekst. Og hvor det er normalt, at det kun er en håndfuld elever, der deltager aktivt i dialogen i klasselokalet, så har vi observeret, at der er meget større deltagelse og forståelse, når der arbejdes med tegneserier i undervisningen. Vores observationer stemmer overens med et forsøg, som er udført af Dansk Forfatterforening. Forsøget hedder 1 år med tegneserier, og det undersøger et projekt, hvor 7 skoler i et helt skoleår har arbejdet med tegneserier i undervisningen. Forsøget taler for sig selv. Mere end halvdelen af de elever, der har svaret på projektets spørgeskemaundersøgelse, fortæller, at de læser flere bøger på frivillig basis, end de gjorde inden forløbet. Og udlånet af tegneserier er ikke stoppet efter forløbet er sluttet. PLC-medarbejder Per Okholm, han fortæller, at vores udlån af tegneserier er steget med 251%. Alt dette giver stof til eftertanke. Skal de eksisterende læsenormer i folkeskolen gentænkes, eller vil vi sidde fast i en forældet tankegang? Skal vi lytte til børnene og forskningen og imødekomme denne nytænkning, eller vil vi lade traditionerne sejre? Skal lærere benytte flere multimodale tekster for at imødekomme en bredere gruppe elever, eller vil vi holde undervisningen for de få?